Et bøsse politi, ruller min fætter, et bøsse politi. Det er luderlandets største rockergruppering, og de tror de er nummer 1. Men den lille luderdiktator Mette kan intet gøre. Ruller min fætter, ruller min fætter. De taler nedladende til dig, for siger du noget tilbage, så boller de dig. Og du ved det, vi har et bøsse politi, et bøsse politi. Ruller min fætter, et bøsse politi. Fætter mærker min ord, vi knæpper den nu. Vi har bæller høj, vi har noget vest. Bøsserne kan intet gøre, for vi flest er bedst. De latterlige danske svin har ikke forstået. Min fætter, de har taget over det på. Vi har et bøsse politi, et bøsse politi. Ruller min fætter, et bøsse politi. Det er luderlandets største rockergruppering, og de tror de er nummer 1. Men den lille luderdiktator Mette kan intet gøre. Ruller min fætter, ruller min fætter. De taler nedladende til dig, for siger du noget tilbage, så boller de dig. Og du ved det, vi har et bøsse politi, et bøsse politi. Ruller min fætter, et bøsse politi. Fætter mærker min ord, vi knæpper den nu. Vi har bæller høj, vi har. Do you want to play this mission? Bedst, de latterlige danske svin. Min fætter, de har taget over. Today, a task is to eliminate all enemies and stole a helicopter. Vi har et bøsse politi, et bøsse politi. Ruller min fætter, et bøsse politi. Det er luderlandets største rockergruppering, og de tror de er nummer 1. Men den lille luderdiktator Mette kan intet gøre. Taler nedladende til dig, for siger du noget tilbage, og du ved det. Vi har et bøsse politi, et bøsse politi. Ruller min fætter, et bøsse politi. Fætter mærker min ord, vi knæpper den nu. Vi har bæller høj, vi har noget vest. Bøsserne kan intet gøre, for vi flest er bedst. De latterlige danske svin har ikke forstået. Min fætter, de har taget. Vi har et bøsse politi, et bøsse politi. Ruller min fætter, et bøsse politi. Det er luderlandets største rockergruppering, og de tror de er nummer 1. Men den lille luderdiktator Mette kan intet gøre. Ruller min fætter, de taler nedladende til dig, for siger du noget tilbage, så boller de dig. Vi har et bøsse politi, et bøsse politi. Ruller min fætter, et bøsse politi. Fætter mærker min ord, vi knæpper den nu. Vi har bæller høj, vi har noget vest. Bøsserne kan intet gøre, for vi flest er bedst. De lader